Velkommen til den nye olympiske disciplin. Den skal handle om hurling og kanoji. Spillet spilles på en græsplæne med mål i begge ender. Banen er 145 meter og 90 meter bred. Der er kølle og slejter og hjelm på alle spillerne. Spillet er et gammelt irsk folkespil, og det er kendt for, at spillerne skal vise råstyrke og dygtighed og disciplin. Velkommen til præsentationen af hurlingsporten og kanoji-sporten. Den her kan I se banen, hvordan man spiller og målene. Og man kan høre lidt om sporten ved at trykke her. Ja, hurling er spillet, som vi skal præsentere her. Og det går ud på, at man spiller 15 man er udstyret med en sløjte og en kølle. Nej, det er ikke køllen, det er bolden. Og så en kølle og en hjelm. Og så spiller man ellers på